lyset op og ned ad vejen. Det var en lille dame, der satte mig i sving, da hun så en reklame med polismassistens sten, hvor han kører i en folkevogn med kassierer og mikroer. Nu vil hun have sådan en folkevogn og lyset op og ned ad vejen. Så gik der ikke længe, før vi havde en bevægning.